Den rødøjede er tæt på! Jeg kan se en rødøjet! De rødøjede er tæt på! Kannibal! Kannibal! Kannibalerne kommer! Lad den ikke tage dig! Krudt! Skyd den med tønden! Flyt dig! Af vejen! Den er ved at sprænge! Lanterne! Jeg kan se en lygtepuster! Jeg kan se en lygtetænder! Skyd den! Sabber! Han er blevet til en kannibal! Pas på! Hvad har de gjort ved dig? Hjælp ham ud af sine lidelser! Vi har brug for en barrikade! Byg noget! Forbered forsvaret! Hjælp mig med at reparere! Kom i dækning her! Jeg har brug for en læge! Jeg er såret! Jeg bløder ud! Forbrændingen! Det gør ondt! Han har brug for lægehjælp! Han har brug for en læge! Jeg har det ikke så godt, fader. Stemmerne, de stopper ikke. Hjælp mig, fader. Ind på række, mænd! Åbn ild! Gør jeres bajonetter klar! Gør klar til at nedlægge dem! Kom her, broder. Lad mig rense dig fra det onde. Kom nu, broder. Jeg bliver nødt til at velsigne dig. Gennem kirkens tjeneste må Gud give dig tilgivelse og fred, og jeg forløser dig for dine synder i Faderens, Sønnens og Helligåndens navn. Amen. Må vor Herre Jesus Kristus give dig aflad, og jeg ved hans myndighed frikender dig fra enhver form for udelukkelse og interdikt i det omfang, jeg er i stand til, og at du behøver det. Derpå forlader jeg dig dine synder i Faderens, Sønnens og Helligåndens navn. Amen. Du er såret her. Lad mig hjælpe dig. Du har det ikke godt her. Jeg har noget bandage. Lad mig hjælpe dig. Stå stille. Lad mig hjælpe dig. De djævler har virkelig lavet et nummer på dig. Forhold dig i ro. Forhold dig i ro. Det kan godt tage lidt tid. Det er alt, jeg har. Men det skulle være nok. Dette vil stoppe blødningen, men ikke forbrændingen. Vær forsigtig. Vær forsigtig, soldat. Du burde være klar til at slås igen. Lad det hele. Lad din sår hele. Hold dig bag os. Vi har ikke råd til endnu en skade. Hjælp! Hjælp mig! De kommer! Hjælp os! Hjælp! Hjælp os! Hjælp! Giv ikke slip! Få dem væk! Få dem væk! Ring ikke med klokken. Lad os forberede os. Vent, vi bliver nødt til at styrke vores forsvar. Gå ikke op i fyrtårnet. Lad os forberede os. Det her føles forkert. Lad os forberede vores forsvar. Giv os tid til at forberede. Vi bliver nødt til at beskytte det højereliggende terræn. Lader med kanonkugle. Lader med kardesk. Lader med drueskud. Fyr! Lad kanonen! Kom, kom, kom! Ryk, ryk, ryk! Ryk ud! Fremad! Bring dem helvede! Storm! Angrib! Giv dem stål! Giv dem stål, gutter! Træk jer tilbage! Træd til side! Kom væk!